jeg ikke planer om at sætte seng. Nej, fordi så er det jo bare likvidering og snorket, ikke? Ja, det når du heller ikke. Så jeg har ikke, jeg har ikke sagt for 2-3 ting, du tænker, hvis du skulle sådan lige sige omkring Danbox Living. Hvad er det for 2-3 ting, der er super godt, som du vil anbefale, når andre skal ud og kigge på den? Jeg vil bare sige, at de kan ikke gøre det billigere. Nej, det kan ikke lade sig gøre. Så er det er meget enkelt. Så pris og kvalitet, det hænger fornuftigt sammen? Ja, det hænger meget fornuftigt sammen. Der er jo en varmepumpe inde i huset her, men du har dybest set ikke brugt den, fordi huset det er rimelig godt isoleret. Ja. Der er jo de store vinduespartier, så skinner solen også i, det kan jo også godt gøre i december og januar. Den kan da, okay, sagtens, den er lavt hængende. Og så hvis der er lidt sollys i et par timer, så er det bare varmet op. Så er det varmet op, ja. Det bliver meget, meget små varmeudgifter. Ja. Det gør det virkelig. Jeg kan bare sige, at de kan ikke gøre det billigere. Nej, det kan ikke lade sig gøre. Så er det er meget enkelt. Så pris og kvalitet, det hænger fornuftigt sammen? Ja, det hænger meget fornuftigt sammen. Jamen, jeg synes jo ikke, der er noget at betænke sig på altså, folk siger jo selvfølgelig, at man kan jo ikke få det hele til det halve, men så når de går huset igen, for jeg var spændt på folks reaktioner, når de har købt sådan et færdigt hus her, ikke? Men de kan ikke rigtig finde noget negativt. Og så ved du godt, når beslutningen er taget, så kan det fandme ikke gå hurtigt nok. Nej, sådan er det bare. Nu skal vi i gang. Og det var det, I kunne. Det tager sgu ikke lang tid.